Goddag, og velkommen herude i skov. Vi har tænkt os, vi vil fortælle lidt om 4 forskellige slag træer. For eksempel sådan en ligesom den heroppe, det er en skovfyr. Men det kan vi fortælle lidt mere om. Bøg, og den kan man kende på de der knoperne herovre her om at få. Det er sådan nogle lange, tynde spids nu, hvor blåer de gemmer sig ind i. Og den siger blåer, det bliver sådan nogle bedre pæne bøgeblå, sådan jeg ligesom at sige det, en brugen igen. Nu slår vi over i en E, den er mere krøvlet i gren, og frem for nogle lange knopper, så er den sådan nogle korte knopper der. Og den siger blåer, de kommer sådan til at være en bitte smule anderledes, ligesom den der med nogle hakker ind i. Der har vi så en grantræ, og den gran, den har sådan nogle ejerslag kogler end nogle fyrtræer, som der kommer der. Det er en skovfyr, den der. Og en skovfyr, den har sådan nogle bitte små fine kogler, ligesom dem vi kan se, og nogle lange nåle. For eksempel den her kogle her, det er fra skovfyr, og her kan vi se dem sammenlignet.